Good morning, my internet family. Øj, der er sådan helt exceptionelt shit vejr udenfor her i Aarhus i dag. Det er fuldstændig retarded. Jeg skal op på skolen her om 40 minutter. Og ja, så hørte jeg lige i nyhederne, at der er 88.000 politibetjente indsat på at finde de der tre terrorister i Frankrig lige nu. Det er vanvittigt. Jamen sig mig, forlader du mig nu bare? Forlader du mig nu? Ja. Du tager du til Gran Canaria nu? Nej, det gør jeg i nat. Oh my god. Men nu skal jeg ud og hylde, skal jeg sige. Min veninde, som bliver færdig med den sygeplejerske. Yes, du må lige hilse. Det skal jeg gøre. No! All the rain! Jeg har lidt pro-tip, det her. Inden I skal afsted som morgenen, så læg jeres handsker og hue. Og måske også halsterklæde over på radiatoren. Så når I tager det på, og I skal ud i kulden. Oh yeah. Så jeg suited op nu. Nu skal jeg med mig også afsted. Som så vanligt. Too late. Okay team, jeg er lige kommet op på seminaret her. Og det er som regel ikke et godt tegn, når man kommer herop på skolen. Og der er så lidt cykler. Der og der. Oh nej. Jeg er lige kommet hjem i cribben, lige for et kort pitstop, inden jeg skal over have gulddamer sammen med drengene. Så jeg skal lige af med mine ting, så min bærbar ikke ligger og flyder deroppe, mens vi får nogle bajere og skal have noget at spise. Jeg tror, jeg skal have pizza eller sandwich. Overtræksbukser eller sådan noget regnbukser, ikke? Det er det bedste, der er opfundet i verden. Altså, wow. Det tangerer næsten med at være lige så lækkert som jakker, fordi altså, det er jo en jakke til dine ben. Det er awesome, mand. Jeg er cyklet hjem. Jeg er fuldstændig tør. Hvorimod min kollega, eller studiekammerat Susan, hun sagde, Anders, du ligner en børnehavepædagog. Og ja, jeg lignede en børnehavepædagog. Men jeg kom hjem tør. Hun kom hjem våd. Ja. Nej. Jeg har lige fået en sindssyg mail, Team Family. What the actual fuck? Og det er ligesom i starten af ugen. Jeg kan ikke sige noget om det. Jeg kan bare sige, der er rigtig, rigtig, rigtig gode ting i vente her for mig lige nu. Jeg skal satme lige hen til Moody's lige og have mig en sandwich. Der er gode nyheder i dag. Hold da op, mand. Jeg nævnte jo for, at vi skal op på skolen til bar. Og den bar, vi skal op til, det er eftersidningsbar. Fordi det er jo trods alt op på læreruddannelsen. Vi skal til eftersidningsbar, og så simpelthen se, hvad der sker. Men nu starter vi lige dagen ud med lige at få lidt af sandwich og lige lidt hyggetime her. Det er en god dag i dag, det kan jeg kun sige. Yes! Og så cola. Ej, det er ligesom i morges det her, mand. Stå og kig ud på det her. Shitty, men givær. Det er på med regnbukserne igen. Jeg står lige og tager regnbukser af her. Hej, så er det skab. Hej. Oh!
Eva, Eva. Eva, skal vi lige prøve? Hey, Eva. High five. Jeg laver lige en high five, ja, med. Ja, ja, ja. Kan vi ikke lige high five? Bare lige hurtigt. Nej. Bare lige hurtigt. Vi skal op til festen igen nu. Vi skal ned på Peder Velsen her senere. Ned og feste videre. Jeg tror klokken er 8:30 eller sådan noget. Det går helt galt. Det team, det går helt galt, det her. Der er festen slut nu. Nu er vi taget ned på Peder Velsen. Jeg står på Peder Velsen nu, lige og har fået det sidste drink for i aften. Vi er på vej ned på McDonald's. Jeg skal bare ned og have noget fucking food nu. Nina har lige bestilt en cheeseburger. It's gonna be good! Jeg smutter. Vi ses. Team Family, vi ses i morgen. I får lige resterne af min McDonald's mad her. Fuck, det var nice. At the moment that they were alive.